Altså, jeg er rigtig glad for sommercamp, fordi da min første år jeg kom, der fik jeg virkelig, virkelig, virkelig mange venner. Jeg var sådan 7 år gammel, tror jeg, første gang jeg var på sommercamp. Og jeg synes, det er mega fedt. Og jeg tror, det er fordi, at det er helt vildt sådan hurtigt, du lærer personerne at kende. Og du får så mange venner. Også selvom du allerede har venner, så får du også bare nogle af de tætteste venner sådan, i livet. Det har jeg i hvert fald prøvet her. Og så det er jo bare hyggeligt, du laver så mange fælles aktiviteter. Du laver både dans, sang og drama, som det vi mest er her for. Men så laver du også mad sammen med de andre, og du skal lave fælles sang med dem. Og ja, det er virkelig fedt. Jeg hedder Edith, jeg er 12, og det er mit første år her. Det er sjovt, hvordan jeg lærer så mange nye at kende på rigtig kort tid, og det er rigtig let at sådan få venner her. Ja, altså, at når man for eksempel danser, eller hvis man lige stod en i en, så snakker man bare, og så bagefter, når man skal vi lige hen til bordet og spise, eller sådan et eller andet. Altså, at man lige hurtigt bare får venner. Første dag, vi kom, så da vi kom ned i indkørselen, så mig og Elie, vi smilte bare til hinanden, og nu er vi jo sammen hele tiden. Ja. Så det er utroligt, hvor let, at man bare... Ja, man bare klikker med hinanden. Ja, sådan, præcis. Man er bare sådan... Man kender ikke rigtig hinanden, men sådan, det er sjovt at være sammen, fordi at man klikker så godt, så man er helt sådan sammen, og man spiser sammen, og man har timer sammen. Og sådan. Thank you.